Jeg kunne ikke klare mig selv på nogen måde. Jeg skulle have nogen til at have hjælp til alting. Jeg sad jo bare i rullestolen. Man er jo noget handicappet, når man kun har et ben, og det ene ben, man har, det ikke virker. Og man havde faktisk slet ikke lyst til at gøre noget. Man ønskede sig bare langt væk. Og bare man aldrig nogensinde var kommet igennem det, og bare var forsvundet, i stedet for, at det havde været nemmere. Hej. Jamen hej! Karli, Jannes hjemmehjælper, henvendte sig til mig og sagde, at der var nogle problemer, og Janne ville gerne selv kunne klare sig og blive selvhjulpen. Så jeg tog ud til Janne med mine gummihandsker og min strømpepåtager, og hun havde ikke rigtig noget fidus til det. For mange borgere, så er det jo noget mystisk noget, jeg kommer med. Stompé-agtigt. Altså sådan nogle lange snore der, og sådan et stykke plastik. Hvad kan man dog bruge det til, ikke? Men når de så ser, at det virker, så er det bare guld. Da jeg lærte at tage strømmen på, der blev livet noget nemmere, fordi jeg skulle ikke ligge og vente på, at der kom noget. Det giver jo altså en vis frihed, når man selv kan tage strømmen på. Skal du se her. Altså når jeg får en bil for eksempel, ikke, så kan jeg jo selv køre ud og deltage i forskellige ting. Jeg kan gå til koncerter, når det passer mig, og jeg kan deltage i kurser, og jeg kan der er også begyndt at gå i skole igen og sådan noget, ikke? Hun er selvfølgelig lidt afhængig af at få gjort rent her, men derudover, så kan hun jo næsten det hele selv. Nu kan det ikke gå hurtigt nok med at komme videre, må jeg indrømme. Det kan det ikke. Man bliver mere og mere utålmodig efter at få sit liv tilbage. Hvis det ikke var sådan, at der havde været hjælpemidler til alting efterhånden, ikke, så havde der været noget på den. Jeg var gået helt i stå. Tak for hjælpen. Det var så ikke nødvendigt, gudskelov.